til lidt sømandsjulefrokost. Man eller snaps skal have sild eller dild, og så får man en dejlig dag. Ja, ja. Til en sømandsjulefrokost. Man eller snaps skal have masser af øl, sild eller dild, og så får man en dejlig dag. Hej. Hej og velkommen til den lystige julekalender part 2. Så er vi nået til den 6. december. Simpelthen. Og vi er et helt andet sted jo. Vi er her faktisk på Molslinjen. Vi sidder ombord på færgen til Jylland. Til Jylland. Aarhus. Odden. Fordi at vi skal op og besøge et bryghus deroppe. Det skal vi nemlig. Og det bliver meget interessant. Nordenfjordens bryghus. Nordenfjordens. Helt oppe i Nordjylland. Helt op, hvor kravene vender. Ja, og hvor der er pokkerskold. Der er faktisk faldet sne i Nordjylland nu her. I dag. I dag, præcis. Vi kan bare køre den der. Og så skal vi jo have en øl i dag på vejen her på færgen. Nemlig. Og vi er gået i gang med økologisk juleren fra Thisted. Nemlig, at vi skal jo alligevel deroppe af, kan man sige. Vi skal op til Jylland, og så kan vi så godt tage en øl fra Thisted på vejen, fordi at så sidder vi nede den på færgen. Præcis. Og nu sejler vi. Nu? Ja, jeg kan mærke det også. Skal du mærke det? Jeg kan godt mærke det. Det er lækkert. Vi vibrerer dejligt i kroppen. Uh-huh. Og hvad bedre end at tage en sådan øl og hygge sig med? Det snærer. Det gør det. Lad os få den åbne med det samme. Jakob. Thisted. Det er jo hulens gamle. Det er faktisk Ty økologisk julering. Yes, det er jo hulens gamle. Det er fra 1902. 1902. El gammel. Den øl, som vi skal have fat i nu her, juleringen, den er jo fra 1998. Jo. Så det er jo, den er jo ekstra gammel, jo, ikke der? 1998. Nej. Det er jo rimelig nødt. Så er den økologisk. Det er det. Det er dejligt. Og så er den på 7,9%. 7,9%. Lige præcis. Og så har vi jo en god gammel kending med, der har været brygmester her. Ja. Og nu er han æresmedlem. Peter Klemmensen. Ja, han er den gode gamle. Gode gamle Per. Men lad os skynde at få smagt den her. Og der, vi har en masse larm her på båden, men sådan er det jo, når man optager i det fri. Lad os dufte den. Ja. Den er sådan dejlig pilsneragtig. Det er den også. Det er en typisk pilsner juleøl, synes jeg. Ja, den er lækker. lækker ren. Og lad os smage på den. Lad os smage på den. Den er jo meget klar og ikke så skum, men super flot. Men alligevel er stærk, ikke? Jo, og pilsneragtig. Ja, det synes jeg også. Og lige, det vi ser lige nu, det er sådan en, ligesom man er ude at flyve, ja, så er det bare, med, når man er ude at sejle sådan. Jeg kan meget godt lide detalje med, at man skal tage varmt tøj på, inden man går ud. Hvis du båden synker, så er det vigtigst det varme tøj. Ja. Fordi hvad er det, der tager mest, når man bliver tung? Det er alt tøj. Varmt tøj. Det vigtigste, når man ryger vandet, det har så meget tøj på som overhovedet muligt. Det er præcis. Så synker man ikke. Nej, nemlig. Især hvis man har tøj på, der er lavet af oppuselig materiale. Ja, præcis. Som der er mange, der har. Jeg har min oppuselig jakke med i dag, som jeg er meget glad for. Det er det bedste. Højhælede sko må man ikke tage med ud. Kom bare dog. Kom bare dog. Men det er også en af de lysere juleøl. Super god også til julemaden. Men stærk. Men stærk, ikke? Den er lidt farlig ved siden af snapsen, men god. Ikke for mange. Og det er der også andre ombord på båden, der synes. Ikke for mange her på båden, fordi de fleste er jo nok i bil. Kan man høre, hvad der sker? Kan man høre, hvad der sker? Yes. Vi siger skål, og så får vi smag på den. Yes. Og den er også meget pilsnagtig, meget ren, meget lækker, men også julet, ikke? Jo, præcis. Lidt karamellet, men stadig lidt frisk i pizzasmagen, ikke? Julefrokostbrød. Godt humlet. Julefrokostbrød, ikke? Ja, lad os sende til det. Eller ombord på Molslinjen. Det kan man også. Som vi også har. Det er vi ses. Spændende. Vender tilbage fra Jylland. Til nogle nye afsnit. Bum. I bilen måske. Bilen på vej. På en rasteplads. Vi har fundet nogle fantastiske rastepladser her på Sjælland. Jeg tror, der er nogle lige så gode nogen i Jylland. Uden tvivl, uden tvivl. Lad os sige det, som vi plejer at sige. That's a good øl. Maybe we can use that. Inden af afsnit. Skål. Vi ses i morgen til den 7. december. Yes.